Nå, lille Bertha, hun er jo med en tur i skoven sammen med Smilla, som I kan se, at hun ligger op til leg med. Og Nilo, som hun jo mødte på sådan en surprise, han er jo selvfølgelig også med. Hun siger jo ikke noget til ham. Altså, hun gør jo ikke af ham og er nervøs for ham. Men han er jo også ligeglad, kan man sige. Og det har hun jo så. Det er faktisk kun hendes anden møde med ham nu her, hvor vi så er ude og gå en tur. Nu går vi hernede ved bækken, og så sætter vi os hernede. Det er sådan en lille hul, vi har hernede. Det er simpelthen for... Jeg ved ikke, hvor Bettina, hvad det er for et hul. Hun skal ned i. Jeg skal over i det her hul. Ja, det er fordi, vi har to huller og to søer, vi er i. Men jeg går over i det her. Og det er lille Bertha, hun skal hun nu her. Der. Hun skal jo løsne fuldstændig op. Nu har Smilla der ikke. Hun har gået den anden vej, fordi hun troede, Bettina gik den vej. Men hun skal nok komme. Og det, der er det fede, det er, at Bertha egentlig bare følger med nu, sammen med Nilo. Ikke, at hun ligger i ske med ham, for det gør hun ikke. Hop, der var Smilla så. Og det kunne I så se på Bertha, at hun sagde, åh, det var godt. Det var godt, du var med. Det er hendes lille nanny, ikke? Altså, det er hendes lille barnpige, kan man sige. At, nå, så har jeg en, jeg kan holde i hånden. En, jeg stoler på. En, der ikke gør mig noget. Det betyder jo ikke, at det er, at Nilo, han gør hende noget. Men det ved hun jo ikke. Og den erfaring skal hun jo have. Og derfor vælger vi. Nu kan I se, at vi er her i et område, der egentlig bare er sådan her. Det er bare her, og der har vi sådan en lille, der har vi sådan en lille område, hvor vi egentlig bare kan være. Der er der en sø, og den bliver fyldt op om efteråret og foråret. Men så bliver vi bare her. Sætter mig på en træstup, hvor egentlig bare er her. Fordi det, jeg godt vil nu her, det er at bruge tid. Bruge tid sammen med Bertha, at... Jamen, ro på, skat. Bare leg. Bare vær. Og selvfølgelig læner hun så op af Smilla, det er klart. Og Smilla kender jo det her område som sin egen bukselomme, ikke? Men der sker bare det, at så kommer hun jo også i nærheden af ham der hele tiden. Så jeg prøver lige at udnytte, at han har, du ved, rumpetten til. Så kan jeg måske gå hen og snuse til ham. Og hun leger. Og den her leg, den skal jo være der med de andre hunde, så hun ikke bliver bange for dem. Og igen, så sætter jeg mig bare ned og siger, vi gør det jo til ingenting. Altså, stille og roligt. Men husk nu at gøre det med de rigtige hunde. Og når jeg siger rigtige hunde, så er det jo hunde, der kan hjælpe de hunde, som har det lidt svært. Altså, på den ene eller den anden konto, ikke? Og når de så kommer ud af søen, så er vi jo heller ikke bange. Fordi vores hunde bliver ikke væk. Nu kaldte Bettina godt nok på hende, men de bliver ikke væk. De er her bare. Der er også lidt footify møde på hende, ikke? Og det er jo hyggeligt, jo. Så det her, det er altså også en del af den rå træning på sådan en som Bertha, at hun skal lige have det her som sagt. Og som jeg sagde i en tidligere video, hun har faktisk også mødt Ishi. Den video har I ikke set endnu, men den kommer. Og der er hun lidt mere nervøs, og hvad er nu han for en, ikke? Han er også en stærk hund. Men hun skal jo også med op i byen, som jeg talte om i den tidligere video. Men hun skal lige have alt det her først med, at okay, bare det at se en hund betyder ikke, at hun skal skide skelettet ud af kroppen på sig selv. Der skal vi jo kunne arbejde med det, lige så stille og roligt. Og det er jo derfor, når vi skal arbejde med hende så længe, som vi skal nu i 4 uger, så skal det nok komme til at lykkes for hende også. Og det er jo rigtig dejligt. Og hun kan se, nu går hun for sig selv der. Smilla er gået for sig selv dernede. Og siger, nå, hvad har du fundet? Og hun er jo stærk nok. Ikke Smilla, men Bertha. Ja, Smilla også, men Bertha er jo stærk nok til at turde gå for sig selv. Kan I se, på opdagelse. Og det er lige præcis det, jeg har brug for. Det er, at hun får noget brystkasse. Nilo er gået på opdagelse på sig selv derhen. Smilla siger, nå, hvad har du fundet? Er det noget? Så kommer Bertha selvfølgelig hen og siger, hvad finder I? Skal vi være sammen? Altså, hun er bare tryg ved Smilla nu, ikke? Og siger, åh, og det er jo... Man kan sige, at lige børn leger bedst. Og når jeg siger lige børn, så er det bare fordi, de er lige størrelse. Altså fysisk er de lige store. Og det kan hun selvfølgelig godt få lidt svært ved Bertha med, at de andre hunde er store. Ja, ja. Men derfor kan de godt være lige, skat. Altså derfor kan lige børn godt lege bedst. Det er ikke et spørgsmål om, at to store hunde leger bedst, og to små hunde leger bedst. De kan sagtens også lege, når de er store og små. Det er et spørgsmål om at være lige inde i hovedet. Det er der, vi er. Andet er det ikke. Nu går hun ned i søen, der næsten er forsvundet. Og Nilo er stadigvæk der, ikke? Men det er fedt, at hun tør gå ned og
Og jeg skal lige se Smilla, det er fandme sjældent, at hun sådan går henover der. Det skulle jeg lige, det skulle jeg lige se. Det er fedt, at der er Bertha, hun tør at gå for sig selv også. Hun holder øje med Smilla, og det kan jeg se nu. Nu har hun jo en udfordring. Fordi at, hun er gået på den anden side af søen. Så står hun, nå hvad så? Skal jeg med derovre? Jeg kan faktisk prøve at se, om det kan godt være, det ryster lidt nu her, når jeg hopper. Ikke? Og nu skal jeg prøve at hoppe over på den anden side af søen her. Bare for at se, hvad hun så gør. Jeg ved, at Nilo vil gå med. 100%. Ja, det kan jeg sige, det vil han. Eller i hvert fald godt forsøg på det. Ja, det er godt, dreng. Sådan det er. Det var godt skært. Ja, det var godt skært. Og nu er der ikke nogen af os, der kan se Smilla. Og Bettina er så blevet på den anden side. Og det vil sige, så har hun stadigvæk noget tryghed, hun kan være, hun kan være i, ikke? Bertha. Men hvis Bettina tillod sig at hoppe herhen, og det kunne jeg godt tænke mig at se. Kunne I andre også tænke jer at se det? Ja, det var godt. De nikker, skat. Ja, alle nikker. Ja, men der er jo ingen, der siger, at vi bad dig om at hoppe over. Kom, skat. Du må gerne. Hvordan det er? Ja, hvordan gør man så der? Du må gerne tage armene ud, så vi kan holde balancen. Vi vil gerne se dig hoppe over. Og jeg kan så sige til dig, det korteste stykke er her. Fordi det er jo faktisk... Hoppa! Hvad så, skatte? Så hopper hun ud i vandet. Sådan. Ej, det var godt, skatte. Og der, der skal man jo gøre det til ingenting igen. Nå, hvad var det? Det er faktisk sådan, man lærer valpene at gå over en flod, for eksempel, hvis man nu levede ude i en flok og var en flok hunde, ikke? Hvad så, skatte? Det er sådan, man lærer det. Det er, at alle de voksne, de går hen over og siger, fuck, vi bliver nødt til det. Ja, det gør vi. Og så går vi den vej, ikke? Og går Smilla så tilbage. Nu fik jeg altså ikke lov at se Bettina hoppe over her. Men det er sådan, det er. Men prøv at se, så ud og spaghetti og sjov, og jeg blev våd, jeg skal tørre. Og, ikke? Prøv at høre, det her, det er jo også et hundeliv, ikke? Det er jo det, vi godt vil have. Det er jo den brystkasse, vi gerne vil have ind i Bertha. Det er den måde, prøv at se. Og jeg er en hvid hund, og jeg er en bomuldshund, og jeg er blevet lignet og Roger fra Pjort. Det gør ikke noget. Det er jo hyggeligt. For sådan er det også at være hund. Nu skal jeg se, om jeg kan komme derover uden at tage kameraet. Så jeg laver lige en, et hop, ikke? Hoppa. Sådan der. Så kom jeg over. Men det er sådan, at vi gerne vil lave det her og give dem brystkasse, ikke? Nej, så skal hun lige ryste det hele af sig der, ikke? Så det er jo meget fedt. Men vi bliver her. Vi bliver ikke lige her. Nu går vi op på engen, ikke? Men det gør vi bare selv, så kan I andre jo... Vi bruger tiden, altså bruger masser af tid på det her. Vi bruger måske en times tid på det her. Så hun får, nå, det er egentlig meget cool. Og jeg lover dig, de er trætte, når de kommer hjem. Så, eller hun er i hvert fald. Så vi ses derude.